Hejsa og velkommen til endnu en hyggelig video her på Hyggen HD. Og denne her gang i rundkasteren, der skal vi se nærmere på Mr. Fausings YouTube-kanal, som egentlig også ser ret spændende ud. Det er også en af de nye, som jeg også er begyndt at følge. Skal lige få fuglene til lige også. De vil også lige give mig en smule ret. De er måske lidt tæt over, at de ikke kan se det. Men som man kan se, så er hans kanal sådan rimelig basic. Faktisk egentlig ikke så meget hanky panky der. Det er sådan set bare hvad det er. Og you get what you see, eller omvendt. Og så synes jeg, vi lige skal prøve at se. Og han har jo også lavet en masse videoer. Han runder næsten 300 videoer. Det er jo også temmelig flot gjort på 2 år og sådan noget der. Men så vidt jeg kan se på hans kanal, så er det vist egentlig også for det meste Minecraft, han sidder og spiller. Og der er jo selvfølgelig også mange andre YouTube-kanaler også, som er rimelig glade for selve Minecraften. Og jeg må sige, jeg begyndte at komme ind og se hans kanal der, da det var det der med Common Hater. Og det synes jeg også, det var faktisk også en, altså et temmelig godt movement, fordi det har jo alligevel kunne hjælpe lidt, og så sætte fokus på, hvordan stemningen ellers var på YouTube. Men det var så en anden en, der så startede det, og jeg så det så, da det var en anden en, der havde lavet det, sådan, så det var ligesom lidt af sådan en kædehalløj. Men nu synes jeg lige, vi skulle prøve at se en smule af en af hans videoer. Prøver vi at tage en af Minecraften her. Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Fausings YouTube-kanal. Det er mig, som lærer dig, Fausing, og i sidste afsnit, der var jeg så uheldig at dø. Hvad det hed, lige inden vi lukkede af, men jeg har været nede og hentet noget redstone. Som I kan se, der var det dør der. Der fandt jeg noget redstone, der lige sad og chillede lidt. Så nu skal vi bare op igen, og så skal vi se, om vi kan få lavet et eller andet generatorværk. Det kunne satme være sweet. Og så begynde at konvertere noget af alt det her ressourcer, vi har til noget energi og strøm og alt muligt lækkert. Ja. Så det tror jeg faktisk også, det er en kanal, du også kan tjekke ud, hvis du ikke er en af dem, som har subscribet hans kanal, fordi det lader i hvert fald til, at han laver en masse spændende videoer. Prøv at kigge her på side 7. Ja, så spiller han også lidt FIFA lidt en gang imellem. Det prøver vi også lige at se, hvordan det er. Det er så 3 måneder siden. Prøv lige at se. Det var godt nok noget skidt, når. Ej, hvor det lækker. Det er helt vildt. Men første halvleg 0-0. Vi skal til i gang. Vi skal op og blande. Så at jeg synes i hvert fald, du skulle prøve at kigge hans kanal ud, og så kan vi lige prøve at se her. Hvad der står på hans kanal også. Du er landet på Mr. Fausings YouTube-kanal. Her kan du se, hvad jeg spiller af spil, og samtidig få et godt grin med på vejen. Og ellers så må jeg da sige, at gå ind og tjek hans kanal ud. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej hej!